Hvad er det for et hold at møde? Hold op. Hold op. Netvind. Det er anden watch kamp. Watch out. Men jeg forstår det. Jeg forstår ikke. Det er bare... Tænke lidt spammer dem hele tiden. Nu. Altså, jeg ved, han gør det. Jeg ved, han ikke gør det. Men så bare sygt ud. Det kan vi jo. Jeg vil bare lige gøre det. Jeg skal bare lige mute den, så det er fint. Ja, jeg snakker. Vi kan jo alle sammen bare sætte på. Åh, ja, ja, men det er jo mere så, lige ved sådan... Ja, ja, ja. Ja, ja, hun er lukket om. Det er det stadig kæmpe. Hej. Mange følger du op på nu, Klingby? På Twitter? Nej, ikke 2.000, tror jeg. Hvordan har du så mange? En lille Bateson. En lille Bateson dobbelt shoutout giveaway. Ui, han pauser mig. Jeg så en quitter. Ja. Hvordan kan du få lige så mange anden gang? Det giver ikke mening. Tak til mål. Ej, hvor er det godt lavet. Hej, Hule, hej, Victor. I var bare bælger så meget, den der skulle tysk. Og et eller med, det gælder ikke. Jeg tror, det skulle være lidt toxic, men det fandme ikke. Ja, jeg snakker blandt om det. Det er for cringe for mig. Kvitter skridt. Eller have pause igen. Ja! Så det var en blæk i 2 dage i træk. Det gjorde jeg sgu. Nej, nå! Forstår den sgu i det. Ej, det er også lidt vinken, ikke? Så. Få noget godt i pæks. Jeg har ikke penge nogen tyst i i hvert fald. Det er svært. Ej, hvad? Løber bare lige ud. Han lavede ikke engang, han løb bare. Han lavede bare forroll og tog lige ud. Lige til, altså, træk lige ud. Hej Emil Dahl, så er du tjent? Ja, det har jeg sgu. Flot mål, Klinge. Det frister meget at købe den 94-kiste, men jeg bare synes ikke, han er så god. Jo. Hvilken, hvad? Du har en af nu på kanten. Jeg tror, Bruno er så god. Bruno er så... Altså, det er helt vildt, hvor god Bruno er. Han tager også bare de sygeste løb. Er Bruno bare sådan hjernedød? Ja, det er. Hvor jeg ser 7? Ja, du kan. Du kan sgu kigge ud på kanten, så finder du ham. Ja, ja! Ja, ja, kig ud på kanten. Ah, bro. Det er... Nej, kan det blive? Ja, yeah, prøv at tænke, han er der. Jeg er så god, man. Det er helt... Skal du ikke have en tog til Chris eller tog til Bobs? Altså ja, altså, det lyder sikkert arrogant, men altså ja, jeg føler sgu det lidt ligegyldigt, hvem jeg har i angrebet. Altså, hvis jeg har Arthur, om stod jeg 8 eller 7-1 i går.
Altså der var flere, altså der, jeg har scoret så mange mål i Black Ops her inden VL, så altså, jeg synes ikke der er nogen grund til at bruge coins på indgrebet. Hvad vil du hellere bare have? Altså en bedst midtbane. Du ved en midtbane, der, yeah. Altså, der kan noget offensivt. Ja, yeah, midtbane er også. Ja. 6-0. Klinke, begynder det at blive lidt svedige håndflader, hva'? Nej, se, men det er jo. Men det er, okay, så kan man ikke have svedige håndflader, jo. Ikke lige med det. Det kan man jo ikke. Det kan man jo ikke. Hvad er det? Du var varm i nat. Det var jeg godt nok. Hold da op, jeg var god. Det er en stikker på. Bare en valg i midt. Billy Dead. Humus er den største. Jeg får 7-0 efter 30 af en kutter skyg. Det er så rart. Er det ikke ret sjældent, du får rigtig. Jo, det er det virkelig. Så han står og jonglerer, hvad det her, mand. Uha. Man kan kun finde en løber, mand. Man kan kun løbe lige ud. Ja, han løber bare. Det virker så meget godt. Åbenbart i hvert fald. Hold da. Kunne du bare lige skifte Beckham ind, eller hvad? Eller... En lille Beckham. En lille Beckham. Jeg vil også godt lide det, at tage den lige ind, når du skal spille sig. Sådan. Er der styr på alt? Holdet, der er ikke nogen icons på bænken? Nej, nej, det er der ikke. Tjek bare, så er der bare ACN Beckham, jeg ved ikke hvad. Bare Dona Lone. Hygger sig bare. Der er Beckham i ligesom icon, som man brugte ham. Altså i det der med Madrid-kort. Hvad er med det ikke? Nej. Se nu Bruno. Se nu ham lige. Bruno. Bruno. Men han er ikke hurtig nok. Nej, nej. Nej. Så er det ikke op score, Bruno. Kan du styre? Bare ude af tak for. Tak for Riso. Jo. Og hvad har Bruno skal han bade? Altså har du ikke råd til Walker? Er det derfor, du ikke har råd? Jeg synes, jeg forstår ikke, hvordan I synes, Walker er så god. Jeg forstår det ikke. Walker er så god, Anders. Han er... Han er jernet. Så god. Nej, han er ikke. Han kan jo ikke takle. Jo, han er. Han kan jo ikke takle. Anders, det kan han godt. Nej, han kan ikke. Hvis det er med, hvis man er med høj bagkæde, så er han god. Synes... Men det er rigtigt, han mangler lidt bilen. Nå ja, han er ikke verdens bedste, men han er sindssygt. Ja, hun har været 75 i den der parkering, og det er det bedste. Joe Gomez er langt bedre end Walker på CV. Enig. Au. Oh. Nej. Det er han, jo han er! Du har mig på en spillestil, hvad man er dårlig til at få til. Walker kan så perfekt til mig. Hvis du måler niveauet der hele tiden, så er det Walker. Hvis du står lidt dybere og takt, så er det klart Gomez. Så det, hvordan fanden kan jeg så synes, Joe Gomez er bedre? Han er så sexy godt. Anders, du ved det sgu ikke. Nå, så kan man da hvem der styrer spillerne. True. KDB han er faktisk... Åh nej, klikker det godt, du simpelthen ikke. Han skyder! Jeg synes KDB er bedre end Hullet. Det er så også de andre. Til Bruno, eller du tætter den til Bruno? Åh! Han tager den med. Hvad er det han laver? Du laver det simpelthen med Bruno, ja. Det gør du også. Ja, det er bare kæse, kunne jeg tage hele vejen. Jeg skal sgu ikke prøve Davis på CM overhovedet. Op til Bruno igen. Det går ikke det der. Så. Bruno. Nej, Bruno! Nå. Bruno rammer den her ikke bolden på en afgøring. Altså han får mange chancer lige nu, Bruno. Til at vise hvad han kan. Så. Yes, Bruno. Det er ringende. Det er rigtig ringende der. Det er
faktisk prøvet Beckham før. Vent, to timer. Jeg har også Beckham baby, han er godt nok dårlig. Han kan ikke løbe. Det ender med at score 25 mål på de første to kampe. Hvad skal jeg sige? Altså Bruno er med længder det bedste i spillet. Hold kæft hvor er han god. Det er helt vildt. Står det i offside? Kæft mand. Og folk græder over, når jeg laver nogle jul- eller nogle simuleringer. Hold kæft, man. Det er vildt sygt. Hvad laver han nu? Hvem jeg snakker med? Blasik, Klinke og Barne. Kom, Bang. Det var en god takning.
Mark Fenge for det så. Jeg bruger Jæger på Ronaldo. Jeg tror, altså, det er den eneste, man skal på. Det må være.